What up, boys and girls? Welcome back to another video, hvor det i dag faktisk ikke er engelsk, men det er dansk. Og apropos danske ting, så har jeg ikke noget. Men til gengæld, så har jeg en football moment you wouldn't believe if not film. Så ja, velkommen til Mademus kanalen. Smid et sub, alt det der. Og lad os da få set den her, fordi football moment you wouldn't believe if not film. Kan det mon passe? Er det mon clickbait? Eller taler ham her rent faktisk sandt? That's the question. Lad os finde ud af det. Og lad os se. Start ud med nu. Damn. Så, wow. Hvis jeg får den demonetized på grund af det, ikke den her video, så bliver jeg lidt tillet. Hvad for? Hvad? Ja. Jeg bliver nødt til at tage en forfra her. Jeg er for langsom til at reagere. Hvad har vi her? Kormi. Ja, okay. Ja, okay. Hun er lidt sulten, det er også fair nok. Man skal forvente en hård high five, hvis den kommer på hovedet. Wow. Damn. Oh. Hvorfor har jeg aldrig set det før? Brother. Det der har jeg set før. Det har startet sådan en diskussion på Twitter i forhold til sådan det portugisiske landshold, sådan, det gør derfor, de ikke vinder så meget, fordi de måske ikke har en så god kemi i bold, fordi det ligner Bernardo Silva og Bruno Fernandes ikke har et så godt bånd sammen, og så var der noget med Bruno Fernandes Ronaldo i en periode, sådan lidt af hvert. Ja, det var lidt sjovt at se her ved FA Cup finalen. New kids! My ass! Jeg har ikke tid til det her. Jeg skal faktisk bare videre. Mbaps! Videre til Messi, som pløkker en 100 meter over. Jeg tror, det var den sidste kamp også, så det var ret skidt, Messi. Dårlig slutning. Hvor ender Messi henne? That's the real question. Hvor ender Messi henne? Messi? Fuck yeah. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg har en feeling for, at han faktisk bare tager til Saudi-Arabien. Sådan helt ærligt. Jeg tror faktisk bare, han tager. Fordi det lyder for godt til at være sandt, at han kommer for tilbage til Barca rent faktisk. Jeg tror, nu når Benzema har taget til Saudi-Arabien. Altså, de er alle sammen, de dipper dertil. I don't know. Og så ved jeg, at han kan få dobbelt så meget som Ronaldo. Altså, fuck mig en løn, han får så. Damn! Han er allerede ude igen. Out of 4. Den her, det har jeg set. Hvis I ikke ser Mark Goldbridge på TikTok, man er genial. Det her, det er fra hans watch-along, ikke for den her kamp. Og det er kick-off-glitchen fra City United-kampen. Look, Man City have gone long ball already there. Flicked into Haaland. Oh my god. Det er så fucking crazy, bro. You can't believe it. You wouldn't believe it. What did I say before the game? Pick up the fucking runners. 15 seconds in. Ja, det er frustrerende, selvom man møder City. Men City, de er bare... What the fuck? Why? Ja, okay. Wolfsburg skulle endda være ret gode. Også vildt, den er godt. Jeg tror ikke, det Rea kan se den dog. Jeg tror, han ser den sent. I think so. Hvad med efterhånden? Altså, Gundogan, han er vel en legende i City. Altså, det er han vel 100% efterhånden. I forhold til sidste sæson, den her sæson. Også de andre sæsoner. Altså, han kommer så mange clutch moments. Her til sidste sæson. Ja, det er rigtig Benzema. Leaving. Tag til Saudi-Arabien. Oh, Asensio forlader os. Mariano. Hazard. Damn. Jeg ved om Hazard... Jeg har jo set rygter med, at Hazard han skulle retire allerede. Det er også lidt sad, to be honest. Men det giver vel også fin af mening, fordi jeg har det sådan lidt... Jeg tror ikke, han magter til tilbage at spille sådan noget belgisk fodbold igen, eller noget fransk fodbold. Jeg tror, Premier League det er for højt niveau for ham nu. Hvilket er bare sad. Det er bare sad at tænke på. Altså, går vi 4 år tilbage. Brother, den guy, han bollede os i Europa League-finalen. Altså, han var fuldstændig sindssyg. Så lidt en sad udvikling, jeg har taget i Real. Det må jeg bare sige. Ja, yeah. Jeg synes bare, den er inde på kroppen. Jeg synes, den er svær at undgå.
Det der, det synes jeg, jeg skal stoppe med, fordi det kommer til at starte en rigtig, rigtig ond cirkel for sådan generelt set dommer. Jeg ved godt, dommers niveau ofte desværre ikke er det super højeste. Ikke fordi vi andre kunne gøre det bedre sikkert, men efterfølgende så, Anthony Taylor var det ikke, der bliver angrebet ude i lufthavnen og så videre. Altså det skal bare stoppe. Så langt skal vi heller ikke ud. Damn! My goat! Han hygger sig. Han kommer ikke til at hygge så meget længere, hvis det er, at der kommer så mange nye spillere ned til Saudi-Arabien. Hvad skal der her? Kysser græsset. Ronaldo doing. Jeg ved, sorry, der mangler jeg konto. Jeg ved ikke, hvad det er. Sorry, my bad. Det var et langt tilløb, du skulle tage. Hvad? Hvad? Damn. Han fik et god kort for det, du forstår det også. Okay, Grealish, der lige hygger sig. Er den der med Gucci-tasken? Ja. Fucking jo. Eller hvad? Kom man ikke her? Ja, fair. De hygger sig, siger det. Det skal de fandme også. Men at the triple alt muligt, jamen det er crazy. Hvad level? Oh, det er godt sparket ind. Wow. Fed jubelscene, I like it. Hvad har vi ham? Det er da godt nok en forfærdelig fejl. Holy moly. Er det igen, den er heller ikke god. Nej, der mangler lige noget kommunikation, desværre. Ja, yeah, not looking good. Oh, ender de rent faktisk med. Oh my god, det var noget af en kamp for keeperen. Wow. Okay, hvad sker der nede i den franske liga? Altså, bugger de, eller hvad fanden sker der her? The fuck? Er vi i den franske liga igen? Excuse me. Hvad fuck? Hvad skete alt det her bare på sidste spillerunde, eller hvad foregår der? Okay, endelig så rykker vi det liga. Ja, der er ikke så meget at sige. Det er faktisk ikke, det er ikke så dumt igen at se på, vil jeg sige. Hvorfor er det her klip med? Nå, er det med Haaland bare, der hopper rundt, eller hvad? Nå, det er det der. Ja, selvfølgelig. Det har vi set før. Ja. Damn, Sinchenko, der blev ødelagt. Begynder at græde bagefter, goddammit. Ja, det var ikke så godt, det der. Ja, det var ikke så godt. Det var ikke så godt. Kom igen, Sinchenko. We come in stronger, back stronger next season. Hold da feste bane, ja, selvfølgelig. Selvfølgelig, Jesus Christ. De har en slåskamp ude på ved hjørnefladet. Altså, what the fuck? Og så... Okay, Ronaldo, hvad? Det kan man jo ikke bare gøre. Hvad laver Michael Oliver nede i den saudiarabiske liga? Oh, er det der, hvor de ser en kamp eller et eller andet? Hvad er det for en kamp, de nu ser? Det kan jeg ikke huske. Nå, far. Det fik vi ikke engang lov til at se. Nå, lige meget. Har jeg ikke set den keeper lave en fejl før og sådan noget lignende der, hvor han bare havde en forfærdelig kamp? Jeg kan ikke huske det.
Var det ikke Køln-kampen, det der? Wow. Det ved jeg ikke, om det var. Åh, det er helt tilbage for United Brentford der. Wow. Wow, this guy, this guy. Det kan jeg faktisk godt huske, det der. Og der tænkte jeg også bare sådan, det skal give et rødt kort, det der i fremtiden. 100%. Altså, det var bare fuldstændig sindssygt at gøre sådan noget der, lignende. Nå, nok om det. Fik vi reageret på nogle lidt sjove ting, lidt hisse. Der har jeg en klemme med, by the way, som hemmelig gæst. Nej, når det så er sagt, så synes jeg, tak fordi I gav så med. Kæmpe fornøjelse selvfølgelig. Smid et like, tryk subscribe, alt det der fisk. Og så er vi bare tilbage i næste video igen, jo. Det er jo pisse dejligt. Peace out. Ha' en lækker dag, okay? Ha' en fucking lækker dag.